Hej, og velkommen til episode 5 af Minecraft Let's Play, hvor vi står på inde på vores server her. Og vi går egentlig bare videre fra sidste gang af, hvor vi var i gang med at udforske. Så i vent, så stopper vi stadigvæk videre med farmene. Med furen, som vi kan få noget mad. Det bliver meget dejligt. Så tror jeg egentlig, alle de dyr, jeg finder, dem flår jeg igen. Ja, for du er langt nok væk i hvert fald. Så sart og øjne, de skal nok ikke kigge med i den her. Der er blod over alt. Der er blod over alt, bare blod. Det er jo, der er ingen blod af en, når de ligger på jorden. Og nu har jeg også lige fundet en græskar. Det var da godt. Så mangler kun høns og sørgerhår. Det var da meget rart, så bliver græskar til her. Ej, vi gider ikke rigtig rart, jo. Jo, græskar til her, det er det eneste, du vil bruge græskar til. Vil jeg selv sige. Lad os bygge et græskarhus. Ja, prøv at græskarhus, og så spiser vi af den. Lad os svampebobshus. Altså, er det ikke en ældre? Jo. Så er det sgu ikke græskar. Nej. Det er snart Halloween, vi sælger nu indenfor. Jeg kan også ane for, hvornår det blev lagt op, den her video. Det blev først i sommerferien, eller? Ja, lige nu er det i hvert fald Halloween. Næsten. Lige nu der er det. Nogenlunde. Vi ser nu, der er noget af Halloween. Du har også været sult, jo. Er det dejligt? Au! Jeg tror da hele tiden, jeg bliver skudt på. Når vi er ved at... Så... Altså nu har jeg... Det er godt, jeg har sagt. Nu slår alle ihjel, der kommer. Så er det bare ingenting. Jeg har nogen, der skubber til dyr hele tiden. Nu er der ingenting. Men ja, i hvert fald græskar nu. Så finder vi græskar. Så har vi det. Jeg skal bare sige, ej, nu slår vi alle dyr ihjel, så finder vi malon. Nej, nu fandt du mere græskar. Ja. Ej, ja. Det er dejligt. Faktisk er vi meget græskar lige. Det er meget dejligt. Så, men. Jeg undrer mig. Overfor. Vi kan få en anden skyld. Er det ikke 1000 blok i hver sin resten? Nej, det er ikke. Det mener jeg. Det er en kæmpe eng, vi bor på. Kæmpe eng, der var ingen inde. Kæmpe eng, men... Så det er sgu ikke til noget. Udover... Det kan ikke kanin. Nej, hvad skal vi bruge med det? Jumpboost. Kød ud af det, men... Ja, det... Ved du, hvordan du bliver dem? Det er gulerødder. Er det gulerødder? Det tror jeg. Jeg kan forestille mig, hvad det er i hvert fald. Men det er da bare træls af kaniner, fordi de render også. De render også, hvis de ikke kommer løs, så render de også ud i marken. Gør de? Mhm. Og hvad så? Tager de gulerødder og sådan noget. Gør de? Mhm. Det tror jeg faktisk ikke. Så derfor... Så bliver der de dem selv, gør de? Jeg ved det ikke. Det er faktisk rimelig nice, hvis de bare gør sådan. Så kunne man faktisk på en måde lave, hvis de breeder sig selv. Ja. Lave en automatisk en. Men det skal vide, er de kun en halv blok høj, de små? Jeg tænker også, de store de er en halv blok høj. Jeg ved ikke, hvor store de er. Og de er en. Ja. Mener du? Fordi så kunne man jo lave en, hvis det bliver sig selv, så fuldautomatisk maskine. Så kunne man bare putte dem i en kylde-rølle maskine nærmest. Ja. Nej, det kan du ikke. Jo, det kan du vel godt, hvis de er en høj, når de er voksen. Yes. Ja, de breeder sig, så kan de jo ikke breede sig selv. Okay. De laver jo ikke æg. Nej, men så putte dem i en eller maskine, hvor de bliver skubbet ind. Eller går ind, og så dør de jo en eller anden. Jamen, det er også det, jeg tænker, vi skal gøre. Men ja, vi skal i hvert fald lave sig ved vand. Og det bliver mere ligesom komaskinen. Bare det bliver lige en tand lavere. Ja. Men jeg ved sgu ikke, om de breeder sig selv. Det ved jeg faktisk ikke.
Men jeg tror også, det går langsomt, så jeg tror ikke rigtig, at vi... Jeg tror ikke, at vi kommer til at gå så stærkt. Det kunne da egentlig være noget, man skulle prøve at have to kaniner. Så er der mange forlige der. Nu finder jeg sådan noget. Nu har jeg ikke sagt, at jeg skulle vide efter. Men nu finder jeg. Nu glemte den helt. Lige om jeg skal finde flere efter det her. Det er også gris. Så må jeg have en masse fløde. Kan man få det. Ja. Og der var svampe. Der var en kun røde svampe. Jeg kan ikke lide det der, Emil. Den ligger bare på luften. Nu skal du tage det sikkert. Du skal lave svampestuen. Ja, nemlig det. Skaff tre. Første gang jeg hugget tre. Jeg har også mig og andre hunde, der har hugget det hele før. Ja. Jeg er allerede level 10. Og det er lidt død 2 i dag. Jeg kan godt, at jeg skal slå det der def-kamp, der siger, at man kan se, hvor mange gange man er i den. Kan du det? Ja, på en eller anden måde. Der var det kørt lige her. Der var i hvert fald en. Så skal vi have. Ja, så får han tilbage. Ja, kun en. To. Ja. Lige meget. Bare have med tilbage. Så skal vi bare over den anden over, så vi begynder at vise den, så vi har en masse kø. Ja. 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 Ej, det er meget rart. Så kan vi også få mælk. Hvis det er vi... Mælk? Skal der en... Ja, mælk? Nej, jeg er ikke mælk, skal noget. Potions. Templer. Det synes jeg ikke, at der er nogen grund til. Det er sådan en tempel, ligesom på... På den anden map. Ja. Vi har jo spillet den her også. Svæver, så vi... Vi starter en ny map. Så survival. Den laver godt nok stress nu. Men... Jo, at det der nede i templet der. Det er ingen grund til at tage der ned. Det var en åndssvag. Hvorfor var det egentlig til at ned? Det ved jeg ikke, fordi det regnede, der var et eller andet spændende eller noget. Det var der bare cool. Vi nåede heller aldrig en nede af den. Nej, det gjorde jeg i hvert fald ikke. Jeg nåede i nede. Jeg nåede ikke så langt. Jeg havde jo betalt. Ja, jeg var travlt med at bruge alt min tid på at bygge. Jeg nåede slet ikke alt det der... Jeg fik skabt mad, fordi jeg kom til at leve af gulerødder og sådan noget. Gulerødder? Det gik ikke så meget kød. Jeg levede af... kartofler. Det gjorde så også. Brændte kartofler. Og så... græskartofler. Jeg nåede slet ikke alt det der... Noget fedt fra min... På en chance, altså, det skulle ikke rigtig lade. Det er derfor, at vi skal have sådan en god maskine, der vi... Det er faktisk noget af det bedste at have, egentlig. Men kan man ikke også lave et eller andet til et bord? Det var, de går vist ikke op i Nama. Kunne de gå op i Nama? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror ikke, de er helt høje nok. Jo, hvis du laver en. Ungerne er vel en halv. De er vel, de er lidt over en. Men det er ikke fordi, vi har brug for får. Får er det egentlig bare... I starten, der skal man ud og nakke nogle får. Eller får du noget kød ud af dem, og så får du... Så får du uld. Ja. Så nu har vi uld. Så man kan lave hemmelige gange. Ja, det er vi sgu ikke brug for. Men der er det grøn. Så ser vi, at vi kan komme ind med den her dyr. Nu er det også nat. Jeg har ingen idé, når jeg sidder ved at have film. Jeg ved ikke engang, hvad jeg tror på mere. Ja. Jeg ved det faktisk ikke. Vi kan bare kigge. Jeg har film 10 minutter. Ja. Så det var da meget rart. Præcis i næste episode. Ja, ja. Hej hej. Hej hej.